som højre bak. Med nummer 2, Santiago Villafane. Smart sat til Alexander Fischer af. I 2 omgange og får også prikket den. Villafane ligger godt den der til Wilsom, som igen får sådan lidt skinnebenstraf. Der har godt nok været fin kvalitet, det han har lavet her igen. Fin indlæg lige i foden af Wilsom. Kan altså godt blive rum for en kontra her. Bjerregaard forsøger at få den videre til Spilman. Villafane kalder på den. Og indlæg. Og det er en udmærket af Slagsen. Og det var tiltrængt for FC Midtjylland. Stoffer jo ikke i forbindelse med målet. Jeg synes faktisk, de gør det okay lige i øjeblikket i FC Midtjylland. De sidder tæt på og gør det besværligt for Esbjerg og i det hele taget opbygge noget. Og han gør det også fint, ham her, argentineren Villafane, som Villafane sætter fart på den argentinske højre bak. Jeg holder lige lidt igen med det. Skal have Tim Jansen ind i feltet og nok også en mere, før man rigtig synes, det her indslag skal slå, så det kan komme nu her fra Villafane flat. Modstander bag bolden, så er det jo det her med at vækste spil fra side til side. Det er egentlig Rilvan Hassan, der starter det med aflevering mod Villafane, der så slår den modsat igen. Og Albakær har jo godt venstre ben. Afgjort det her. Esbjerg gør var tæt på for lidt siden at score. Udmærket lavet af den argentinske højre bak, Villafane. Har vi kun glimtvis set siden. Villafane indlæg ind mod Morten Duncan Rasmussen selvfølgelig. Silkeborg set ukarakteristisk skarpe ud op foran. Det er virkelig nogle flotte mål, de har lavet og eksekveret både afleveringer og afslutninger. Forlænger den. Antipas, han er hurtig på. Tagerne der med en god tackling. Og godt genpres af FC Midtjylland. Villafane. Over imod Rilvan Hassan. Thyssen, som vi bestemt ikke har set særlig meget til. Brøndbys fans har altså ikke prøvet at vinde de seneste 10 udekampe i Superligaen. Akpoveta, hvor blev bolden af? Det var ellers en fremragende dribling fra Akpoveta, men han mister så bolden alligevel. Er det en hård tackling, der kommer ind i det Akpoveta. 70-80 meter. Spil spredt der. Villafane med indlægget. Og det er ganske udmærket, det der. Godt kommet til at sige Bull. Afslutning! Han får så rigtig sat spil herude til Villafane, som får lagt bolden ind over. Bull kommer fremragende op. Det er ikke fordi, der mangler bolden. Suner til Villafane. Ja, det var ham, der lagde op til målet. Og igen, samme koncept som ved målet. Villafane over imod. En fremragende sæson, der også resulterede i, at han blev udtaget til ligalandsholdet på højre bak. Men noget som den her nye position som Silkeborg-assistent Gerber åbenbart har fortalt Viggo Jensen var en god